alle sammen og velkommen til endnu en video på min kanal. I dag vil jeg gerne vise min springtræning med Snow. Det er hende her. Hej. Og ja, så følg med. Nu er jeg kommet udenfor, og ja, så nyd videoerne af mig, der springer på Snow. Dygtig. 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 Ja, dygtig. Dygtig. Ja, så det var vores træning, og jeg synes, at både mig og Snow var super dygtige. Og vi kom op og springe 55 cm cirka. Så det synes jeg er meget fint. Vi er også det længe siden, vi har sprunget. Så jeg synes faktisk, at det var meget fint. Og ja, så er det egentlig bare at sige tusind tak, fordi I så med i den her video. Og så ses vi i min næste video på min kanal. Farvel!